Ja, vi går videre til kandidaterne til årets spiller. Der kommer også en lille film. Hey, brother. Dennis Flinta, du er nomineret til at blive årets spiller 2013 Silkeborg IF i konkurrence med Morten Bæk og Christian Holst. Hvordan har du det med at være i det selskab? Ja, det har det ikke så godt med Jesper Bæk og Torbjørn Holst, der har jo dog nok spillet her på det seneste, så det er jo forståeligt, at de nominerer. Sådan er det jo. Og hvad så med Morten Bæk og Christian Holst? Ja, de spiller okay. De er udmærket fodboldspillere, men alligevel, så forstår jeg ikke. Christian Holst, du er jo nomineret til at blive årets spiller 2013 i Silkeborg IF i selskab med Morten Bæk og Dennis Flinta. Hvordan har du det med at være i det selskab? Både over, vil jeg sige, altså Morten Bæk, en af de mest useriøse fodboldspillere, jeg nogensinde mødt. Når man kigger på ham, så ærger man sig lidt over, at han ikke spiser lidt sundere og træner lidt bedre, for så kunne han nå langt. Dennis er kun i det her selskab med, fordi han er kommet ned og spillet bagerste mand, hvor han overhovedet ikke løber. Så han har for en gang skyld vist et fysisk overskud. Og sidst, men ikke mindst, så kunne det være sjovt, hvis jeg vandt, fordi at jeg overhovedet ikke har været den bedste spiller i år. Morten Bæk, du er nomineret til at blive årets spiller 2013 i Silkeborg IF i selskab med Christian Holst og Dennis Flinta. Hvordan har du det med at være i det selskab? Jo, men det er jo selvfølgelig et fint selskab, men også taget betragtning af Flinta er med i det her selskab. Han er lige kommet til klubben, han næsten ikke kender ham, men alligevel så er han blevet fast mand, og der er ikke rigtig nogen, der ved, hvem han er. Så jeg synes, det er rigtig flot, han er blevet nomineret. Christian Holst, han synes, det er meget selvsagt, han er med. Han ligger hele tiden nede i vores styrkecenter, han træner næsten hver dag, og det synes jeg bare, det er fortjent. Årets spiller er Dennis Flinta. Og jeg kan oplyse, at Dennis Flinta fik 34% af stemmerne. Nej, undskyld, 28% af de afgivende stemmer. Skal vi ikke give ham en hånd? Dennis Flinta! Og grunden til, at han selvfølgelig ikke har fået over halvdelen af stemmerne, er, at folk stemte på hele truppen, men de tre, vi har nomineret, de tre, der får flest stemmer. Og nummer to blev Christian Holst med 19% af stemmerne. Han vil også gerne se heroppe. Og på tredjepladsen kom Morten Bæk med 13% af stemmerne. Han må også gerne komme op. Ja, skal vi give de tre nominerede årets spillere en stor hånd. Tillykke med det.